Det er sommerferie, vi danser derhjemme, men skolen vil slå det i stykker. Derfor er det så vigtigt, man ikke må glemme at bruge den på noget, der rykker. For eksempel, byg en raket, eller slås med en mumie, bestig det allerhøjeste hus. Og se om du finder et underligt dyr, til aben i badet og pros. Sørg for tid og vand, og byg en nanobot i Frankenstein, ja, igen. Men brug den, hvis du kan, om alle kontinenter giver din store søster et skæld. Som I kan se, der er meget, der skal nås, før skolen starter i august. Kom så, hej. Vær sikker på, at Phineas